Okay, Karl, fortæl lige, hvad vi skal lave. I dag skal vi så gøre noget meget dumt. I skal ikke gøre det her på jeres skole, hvis I har en svævebane. Lad være med det. Ja, fordi han kommer til at skulle prøve at ramme mig, imens jeg gør det her. Imens jeg gynger frem og tilbage på vores svævebane. Skråstreg drejer rundt. Jeg sigter efter hovedet. Eller noget i den stil. Men ja, det er egentlig, hvad den her video går ud på. Skråstreg. Vi må ikke sige af. Ja. Skal vi komme ind i det? Ja, det tror jeg. Ved med at gynge, mester. Woo! Nu skal du ikke kalde mig... Du ramte dig ikke engang. Det gjorde rent faktisk godt. Ja, nu kalder du mig ikke et murmeldyr igen. Murmeldyr. Nej, det er nu værd! Det er et murmeldyr. Prøv at se her. Så rammer vi ham lige i dækken. Prøv at se her. Det kan du ikke. Jeg er blokeret, mand. Og i videoen var det gik egentlig ud på, at han skulle ramme mig. Kan vi ikke bare sige, at du skal ramme mig? Jeg taber min sko. Så tag den på igen. Det er et murmeldyr. Nu underholder du den lige, ikke? Karl, kan vi ikke bare sige, at du rammer... Okay, hans sko faldt af. Hans sko faldt af, og han er... Det er ikke tid til at spille fodbold nu. Det ved jeg godt, jeg er ikke klog. Hvad laver du? Nå, tror du, jeg vil ramme jer? Igen. Jeg tager lige mine sko på. Kan du overhovedet ramme mig? Nej, det tror jeg ikke. Du skal måske stå lidt tæt på, eller ude på siden. Ej, jeg stiller mig her. Altså, hvis du rammer mig lige i fjeset, Så tror jeg, jeg begynder at grave. det er jo ikke meningen, du skal bevæge dig. Jeg bevæger mig sgu da heller ikke. Det er dig, der skyder. Hold dem lige, jeg henter lige godt. Det er dig, der skyder, mens jeg er oppe i luften. Underhold dem! Altså, hvad fanden er det, du står og laver? Det tager ham normalt 10 år. Okay. Hvad er det, du står og laver? Jeg prøver at finde bolden, men den er så væk. Tror du, den er røget ind i naboens garage? Altså, må vi godt gå ind og kigge på vores bold? Den er her ude nogle steder. Og vi kan ikke finde vores bold. Vi kan ikke finde vores bold. Så kan I bare lede. Vores bold. Jeg kan ikke finde den. De har til kremeret. Fy for hovedet. Nej, I ikke kan finde den. Vores bold. Jo, den er her. Hvor er du blind, mand? Karl, du er så blind. Hvad med dig selv? Jeg er ikke blind. Jeg skal lige binde snørbånd. Oh my god, skal du binde snørbånd igen? Nej, men jeg kan ikke finde den. Det kan man da godt se. Jeg sætter mig på svævebanen igen. Karl, måske burde du stå i siden og prøve at ramme mig lige i ribbenene. Det lyder sjovt. Oh my god, Karl, så bind dog bare de snørbånd. Er vi snart færdige? Nej, vi begynder at gøre noget for flere. Ja, det er det. Du kan godt seriøst bare sådan her for helvede. Hvad gør du? Ja, tag her. Det kan jeg ikke se. Oh my god. Er du blind nu? Ja. Yes, jeg er faktisk blind. Bolden er derovre. Nej, du er et menneskeligt bevis på en smølf. Det var ikke sødt sagt. Jeg er ikke blå. Jo. Jeg er heller
ikke lav. Jo. Okay, fair nok. Du er da mindre end telefonen. Hold nu kæft. Okay, fint nok. Jeg er en smule. Yay! Den her video, den er vist ikke slut endnu. Nej. Det var vist det for den her video. Vi ses. Har du noget at sige? Har du noget at sige til kameraet, inden vi slutter af? Det ramte ham lige i røven.